Basketligaen på Fancy præsenteres i samarbejde med NordicBasketball.com. Det er et super godt matchup. To spillere, der er super gode til at komme til kurven. Bradley Bynum med 2 point på fornemmeste vis. Godt set. Taber det den her, så er sæsonen altså slut. God lille aflevering. Endnu bedre ud til Mathias Bak. 3 point til Værløse. 8-2. Og en screening. Ind under kurven. Randolph helt fri bag træeren. 3 point. Brandon Randolph. Finder Bradley Bynum med nød og næppe. Lige ved at være 5 sekunder. Ud til JJ. Driver forbi Kokbar. Bliver blokket. Åh, oh, et godt blok. Super flot. Falder de lige så stille tilbage. Peter Møller løber af en screening. Så Kokbar fri bag kurven. Resulterer i 2 point. Brandon Randolph. Dækket af Mikkel Hauge. Ind til Bradley Bynum. Vil gerne have haft det fejlkald. Får det ikke. Men, score. Men han scorer. Han har ramt en af dem, men han er så 1 for 4. Mathias Bak Christensen med flot 2 point. Det er godt lavet. Med. Og så danser han på Mikkel Hauge. Og bliver fuldstændig afvist. JJ. Der er ikke rigtig dækker forsvar. Han løber bare rigtig ved siden af ham. Randolph med fart! Jeg lyver. Det er Adam hedder Andersen. Men Randolph med endnu mere fart. Ikke igen, vel? Nej. Nej. Men Reggie. Til gengæld. 2 lynhurtige point. Kommer der en screening af Reggie. Rammer ikke rigtigt, men han sender den. Og scorer 3 point. Brandon Randolph med rebound. Føler ikke, det er første gang, jeg siger det, selvom han er banens mindste spiller. Reggie med 2 point! Tyreek Cartwright igen over med hjælpeforsvar. Får stoppet post-up. Kokbar. Ej, det er en godt move. Det er godt move. Godt move. Det er et super godt move. Nu, hvordan det går i Svendborg, der fører de med 2. 31-29. Altså over Team Pau Næstved. Jakob Hoffmann med en 3 pointer. Den var der. Spinner. Afleverer til Kokbar. Videre til Mathias Bak Christensen. Han driver på JJ. Lykkes også med at score. JJ. Der bakker ned. Bliver dobbeltteamet. Afleverer den ud. Ind til Bynum. Der dunker i trafik. Til Baru. Den bliver stjålet af Mathias Bak. Der får tippet den i hvert fald. Hed Andersen op til Mathias Bak. Og 2 point. Også lykkes med det. Hed Andersen. Til Mathias Bak. Han står lidt for fri der. Ja, og han scorer, så skal han også dækkes. Reggie lykkes derfor med at score 2 point. Nærlov med en hurtig træer. Og den er der! Så er det rigtigt. Brandon Randolph forbi Peter Møller. Afleveret til Reggie. Der scorer 2 point. Ja. Flytter bolden godt nu værløse. Hold da ikke. Nærlov ind til Kokbar, men Randers de følger egentlig fint med. Åh, men det er flot. Han er alligevel med 2 point til værløse. Lige ved at være 3 sekunder også. Det er da det perfekt forsvar af JJ. Bliver afsluttet henover her. Nærlov sender en 3 og lige skal get right med den. Dækker Carl Boy Foreman ind til JJ. Videre til get right. Det er flot spillet. Det er super flot angrebsspil. Possession. Chris Nielsen prøver at få en screening af JJ. Det lykkedes der. Han sender også en 3'er. Og vælter og scorer. 12 sekunder på. Chris Nielsen sætter en screening og modtager bolden. Hed Andersen falder. Hoffmann fri i hjørnet. Kvitterer med 3 point. Han får egentlig ikke så meget ud af det. Men, det var pænt. Men det er da pænt at kigge på. JJ op og sætter en screening. Chris Nielsen skyder og har lige ramt en. Rammer en til. Så er han på 15. Adam hedder Andersen mod kurven. Igennem 3 mand. Kokbar med rebound. Går op. Scorer. Får en fejl. Martin Poulsen får rebounden. Ud til Nærlov. Videre til Møller. Skal han ramme i andet forsøg? Det gør han. Værløs foran mig. Der fik han ikke udnyttet sin størrelsesfordel. Nej. I hvert fald højdefordel. Alley-oop! Woohoo! Chris Nielsen til Air France. 2 point. Jakob Hoffmann overhovedet ikke var klar. Bynum lige ved at stjæle den igen. Mathias Bak igennem JJ. Tæller hvis den går i. Det gør den. Chris Nielsen med inbound. Finder JJ. Dækker Mathias Bak. Kokbar med endnu. I 2 omgange. Den lykkedes anden gang. Randolph får sin egen rebound. What? Og tipper 2 point i. Jeg tror gerne, at han ville have haft den for. Finder JJ videre til Chris Nielsen, dækket af Peter Møller. Kommer fint udenom screeningen. Step back. 3 point. Chris Nielsen. Han kører noget tid af uret. Randolph til Bynum. Ud til Chris Nielsen. Skal han sætte den 7. Det gør han! Chris Nielsen. Basketligaen på Fancy.